Velkommen til Statens Museum for Kunst. Jeg hedder Bodil, og i denne serie af videoer, der tager vi på kunstrejser. Det er nemlig sådan, at i museets samling af over 700 års kunsthistorie, der kan vi rejse sydpå, nordpå, mod øst og mod vest. Og i den her video, der vil jeg gerne invitere jer med til Sydkorea, og det kan være, at vi når forbi Malmø, Berlin og måske endda Indien på vejen derhen. Første gang, jeg så det her kunstværk, der tænkte jeg på en høstak eller på en kæmpe pelsbold. Værket hedder Ceremonial Peacock Ball, altså en påfuglebold eller en påfuglekugle. Der har noget med en højtid eller en ceremoni at gøre. Det er lavet af den sydkoreanske kunstner Yang Hye-ju, og det er fra 2015. Yang Hye-ju er fra Sydkorea, men har undervist på kunstskoler i Malmø og i Berlin. Hun har udstillet i New York og i São Paulo, og nu er hendes skulptur altså landet her på Statens Museum for Kunst i København. Vi står over for sådan en lidt over en meter høj, rund ting, som er lavet af strå. Indimellem er de her strå flettet i særlige formationer, som nærmest ligner sivmåtter eller måske endda sivsko, som man også kunne have på i marken. Så er der også sat påfuglefjer på, og der er også sat sådan nogle stof- og perlebesatte smådekorationer på, som jeg synes ligner nålepuder. Hvor jeg ser en høstak, der måske kunne stå på en dansk mark, så kender jeg en sydkoreansk kvinde, der så noget helt andet. Hun hedder Yu Kyung, og hendes fornavn betyder rent faktisk høstak. Hun er opkaldt efter en sydkoreansk general, der var ved at tabe et vigtigt slag. Han havde slået lejr på en mark, og der stod nogle høstakke rundt omkring. Han bad sine få tilbageværende og sårede soldater om at sætte ild til de her høstakke og danse og synge helt vildt omkring. Så troede fjenden nemlig, at de havde fået nye forsyninger, og at de så var ved at vinde alligevel. Det virkede, og fjenden trak sig tilbage, og den her general vandt slaget. Hun kunne også fortælle mig en anden historie. Hun kunne nemlig fortælle mig om de her pyntegenstande, som jeg synes ligner nålepuder. Hun kunne nemlig fortælle mig, at det i virkeligheden er traditionelle koreanske brudekroner, som fornemme kvinder har haft med ædelstene og guldbelagte og i kæmpestore formater, men som almindelige mennesker kun må bære en enkelt dag i deres liv, nemlig på deres bryllupsdag. Yang Hye-ju har nærmest lavet en montage af souvenirs og referencer til forskellige kulturer, steder og historier i den her skulptur. Rundt omkring er der også sat klokker på skulpturen, og det er faktisk indiske klokker, som Yang Hye-ju selv har samlet på sine rejser. I Indien bruger man de her klokker til at hænge om halsen på hellige køer, og påfuglefjerne kunne faktisk også referere til Indien, for påfuglen er Indiens nationalfugl. Jeg tror, der er mange, der har en forestilling om, at når de rejser ud i verden, så skal de finde et eller andet originalt eller autentisk, noget man kun kan finde det ene sted. Sådan har jeg det i hvert fald selv. Hvis jeg rejser til Italien, så vil jeg have den rigtige pizza og det rigtige gyldne aftenlys. Men i en globaliseret verden, hvor vi kan rejse på kryds og tværs og tage forskellige ting med hjem, så holder den idé måske ikke rigtig længere. Det leger den her skulptur måske også en lille smule med, for det, jeg tænkte, var strå, der var dyrket på en mark og havde fået vind og vejr gennem et helt år. Det er slet ikke strå. Stråene er lavet af plastik. De er altså fremstillet på en fabrik, så det, jeg tænkte som det allermest organiske og ægte, det bare er kopieret og repliceret af nogle maskiner. Det samme gør sig faktisk gældende med påfuglefjerne, som aldrig har set skyggen af en ægte fugl. De er også lavet af plastik, og sådan leger skulpturen altså også med vores forestillinger om, at et kunstværk skal komme fra noget autentisk og nogle ægte materialer. Jeg har sådan lyst til at røre ved den. Jeg har virkelig lyst til at mærke, hvordan de her strå føles, og høre, hvordan det lyder, hvis jeg stryger hånden igennem. Det må man jo på ingen måde på et museum. Og jeg er vant til, at på et museum, der går man og sådan er stille, og måske lige rigeligt er bødig, og nikker indforstået om kunsten.
Men ved at give mig sådan lyst til at røre, så udfordrer det her værk enormt meget, hvordan jeg er vant til at opføre mig, og ikke mindst, hvordan jeg er vant til at sanse kunst på et museum. Yang He-ju, hun har rejst verden tyndt og samlet ting ind til den her ceremonielle bold. Og samtidskunsten er enormt global. Den henter teknikker og historier og materialer fra forskellige steder i verden. Det har kunstnere i øvrigt altid gjort. Det gør den her skulptur måske endda også. For noget, der er lidt sjovt ved den, det er, at den faktisk har hjul på, så den kan bevæge sig. Jeg forestiller mig, at når lyset er slukket herinde, og når alle er gået hjem, så tager skulpturen en tur rundt i samlingerne og samler måske nye smukke ting, som den kan tilføje til sin pragt.